Vil du gerne have mere? Hvad er det, du gerne vil have mere? Mere æblejuice. Mere æblejuice. Har du været med til at lave... Altså, har du været med til at lave æblejuice sammen med pappa nu? Ja. Smager det godt? Skal vi sige skål? Skål. Dejligt. Har Cornelia også fået æblejuice? Nej. Ja, en lille smule. Har pappa fået æblejuice? Ja, dejligt. Anton, skal vi sige tak til mamma, fordi hun var sød og ringe til os i dag? Hej. Hej. Det var dejligt at snakke med mamma igen. Det synes pappa. Kunne du godt lide at snakke med mamma også? Nej, det kan jeg godt. Er der noget, du vil sige til mamma, Anton? Er der noget, du vil sige til mamma? Ja. Hvad vil du sige? Altså, det kan æblejuice til mig. Ja. Skal vi spise røde pølser om lidt, Anton? Skal vi spise røde pølser om lidt, Anton? Ja, det skal vi. Det skal vi, ikke også? Hej hej, mamma. Hej hej. Ha' det godt.